Og Flemmits, jeg ved ikke, hvad min private økonomi sådan set har noget med dig at gøre. Og det er egentlig også noget dårligt noget at spørge om. Fordi uanset hvor mange lån jeg har, eller om jeg ikke har haft nogen, så har jeg ikke nogen relevans til noget som helst. Jeg har min måde at køre livet på. Jeg er dårlig til at spare på mine penge. Jeg kan ikke rigtig spare op. Altså ergo så har jeg tænkt på opbetaling. That's it. Altså, hvad er forskellen på, om jeg sparer op i flere år, eller om jeg betaler af på noget i flere år? Hvad fanden er forskellen? Oh, you are so dumb. You are really dumb. For real. Okay, selvfølgelig koster det lidt mere renter. Det betaler jeg da gerne. Men det er prisen, jeg betaler for, at jeg ved, at jeg har det handicap, at jeg ikke kan. Og længere er den jo sådan set ikke. Så kan folk jo sige og mene, hvad fuck de har lyst til. Men det er bare, altså jeg ved godt, det er ikke lige fremme, at der er næsten 50% rente, ikke? Altså, men jeg synes, det er god service, og det hele ikke, så jeg vil sige, okay, selvfølgelig betaler mere for produkterne, altså, ikke? Men hvad er alternativet? Jeg kan ikke få noget at spare på penge. Jeg har problemer nok med at bare styre min hverdag. Det lyder lidt som en umyndiggørelse af sit eget ansvar. Flames, nej. Jeg er bare det, som de fleste folk rent faktisk burde være. Jeg ved, hvad det er, jeg fejler, og jeg ved, hvilke problemer jeg har. Må jeg spørge, hvad du fejler? Nej, du må ikke. Fordi det ved du allerede. Fordi på den måde, som du er i chatten, så er du helt sikkert en, jeg har bandet før. Så nej. Du har 2 muligheder nu. Enten så snakker du om noget andet, eller forlader en anden stream. Eller ja, så gæt selv, hvad mulighed nummer 2 er. Du har jo prøvet det et par gange før.